Vi er nået til dette års 8-delsfinaler i US Open, og jeg tror, at Federer han tager en sikker sejr over Dimitrov. Det her det er jo to spillere, som har meget den samme spillestil, men jeg tror alligevel, at Federer på dagen er en væsentligt bedre spiller. Federer han må være topmotiveret efter Djokovic røg ud, og nu kan han nu øjne muligheden for endnu en US Open sejr. Jeg spiller derfor, at Federer han vinder kampen i 3 sæt over Dimitrov. Rigtig god kamp.